Hej alle sammen. Jeg vil gerne præsentere jer for Senanis hjertekort, som I kan se her foran jer. Kortene har til formål at hjælpe dig til healing og egenomsorg, og til at højne bevidstheden om dit indre og ydre univers. Ideen til kortet fik jeg i 2021, og dengang i november fik jeg produceret og trykt 100 sæt kort, som jeg næsten alle sammen blev solgt og kom under juletræet til en masse kærlige sjæle, der havde brug for dem. Og nu er jeg klar igen med en ny og opgraderet version af hjertekortene, med en masse nye budskaber og øvelser, som er kommet til undervejs indtil nu. Og så kan I se lidt af et par eksempler på kortene her, hvad det er for nogle budskaber og øvelser. De røde kommunikerer til dit feminine univers. Det er budskaber og øvelser til dine tanker, dine følelser, dine overbevisninger. Alt det, der rører på sig i dit indre. Og de lyse kort kommunikerer til dit ydre feminine, ydre maskuline. Og det er din krop. Hvad er dit forhold til din krop? Så er det dine relationer, altså hvordan har du det med din familie, med samfundet, kulturen, alt hvad der er i din ydre verden. Ja, så her. Som I kan se, mange forskellige emner at dykke ned i. Kortene er gode som et redskab til, altså en påmindelse til selvkærligheden. Og du kan også bruge kortene til at dykke ned i, hvad er det, der ligger og gemmer sig i underbevidstheden lige nu. Hvad er det, der larmer lige nu, som jeg ikke helt kan få øje på med mit bevidste sind. Ja, så hvis kortene taler til dig, og du har lyst til at give en medsøster eller bror en skøn kærlighedsgave, så tager du bare fat i mig og bestiller dit sæt hjertekort.